Vi står her lige så fint. Ja. Du skal nok være her, der var Katrine. Hvad? Nej, du skal være her. Jeg står her. Ja, du er godt. Vi navngiver dig Akkersø. Må lykke og velsignelse følge dig og din besætning. Skal på. Hej, okay. Prøv igen. Pas på der med glas. Gelændersø. Sø, gelænder. Så. Det var utroligt. Ja, det var klar, jo, når det var let betalt.